Ja, hej, det er mig igen. Jeg har alt det der med alt det der med screenshot og alt muligt. Det er sådan, jeg kan til Minecraft. Jeg har fundet ud af alt muligt. Der er bare et problem. Så jeg skal ikke vente for meget, hvis der er et problem. Det er, at det jeg har derude, det var kun en demo. Og jeg har nemlig også brug for det, så det fik jeg lige fået i år. Men hvorfor gammelt det ikke passer der heller ikke af. Så det bruger jeg heller ikke. Der er det bedste. Der har jeg nemlig over til nyt, og det bedste det er nemlig på fredag, så jeg bruger at komme bare sådan. Så ja, så skal jeg tage måske 2 uger tid nu, for jeg sådan kan begynde at lægge ind af Minecraft, for det sådan kommer helt ind. Plus for at jeg kan få alt ind og alt muligt. Og mikrofon, men jeg skal også have justeret med lyden og alt muligt. Jeg bliver nødt til at downloade det og slet det samme program igen, og så downloade det og indstille jeg det for. Det bliver simpelthen nødt til, fordi ellers kan jeg ikke sådan rigtig lave det. Det var det. Farvel.